går du også med tanker om at finde drømmehjemmet? Et sted, hvor det er rart at være, hvor du kan sætte dit eget personlige præg, og hvor der er plads til de vigtige ting i livet. Et sted, hvor du kan være dig selv, og samtidig føle dig tryg. Det er nok det, de fleste af os går og drømmer om, når vi tænker hjem. Og det bedste ved det hele, er, at du faktisk kan finde drømmehjemmet på søndag.